hedder Mathias Bjerre, går i 3. W på Roskilde Katedralskole. Det gode ved faget erhvervsøkonomi, det er, at man får et indblik i, hvordan en virksomhed bliver etableret og hvordan den drives til daglig. Det gode ved undervisningen, det er, at vi har en god blanding af tavleundervisning og gruppearbejde, og vi har en lærer, som er meget dedikeret og engageret i undervisningen. Indtil videre i faget erhvervsøkonomi har vi lært om iværksætteri, strategi og marketing. Jeg hedder Anne-Marie, og jeg går i 3. sæt. Jeg synes, faget erhvervsøkonomi er godt, fordi det er en niche af samfundsfag, så derfor så får man lov til at fordybe sig i stoffet. Derudover så har vi et rigtig hyggeligt hold, hvor der er plads til alle. Jeg hedder Peter Stålbo og går i 3. W. Jeg synes, det gode ved faget erhvervsøkonomi er, at der ikke er nogen afleveringer, og så også det er noget, man kan bruge i dagligdagen sammenlignet med mange andre fag. For eksempel dansk og analysere en novelle, det synes jeg ikke selv er særlig relevant i forhold til dagligdagen og den virkelige verden fremover. Altså jeg tror gerne, jeg vil bruge erhvervsøkonomi til at starte mit eget firma senere. Og jeg er ret sikker på, at det er noget med noget golftræner. Det synes jeg kunne være rigtig fedt. Hvis vi nu ser B2B. Jamen, jeg hedder Hans Jørgen, og jeg underviser i erhvervsøkonomi her på Roskilde Katedralskole. Man lærer selvfølgelig noget om forskellige firmaer. Man kigger også på det, der hedder iværksætteri, altså ting, som opstår i hovedet på unge mennesker for eksempel, som gerne vil udbrede en eller anden idé, et ønske om at få eget virksomhed, få et firma, som de kan tjene nogle penge på.